kartoffelbolle. Ja, og så er de varme. Og de unger, de unger. Og sluk hatten af tynden. Ja, han er altid fuld af gode idéer, den gamle. Ja, nej, som en glæser til det hele ugen. Han gider med alle de unger. Ja, han er nemlig børneven. Han har heller ikke egnet at bestille. Du skal ikke være så overlegen, lille Ole. Vi skal jo selv til fest i aften. Så? Ja, jeg er valgt på skolen for de tre ældste klasser. Med vores eget orkester. Nej, det var nu morsomt. Bing, bing, bop, bop. En lille sang med tjuer bang, og byen i trafik.